Byen Nasib i det sydlige Syrien er atter under den syriske regerings hæres kontrol, det rapporterer det statslige TV i Syrien. Nasib ligger på grænsen til Jordan og har i over 3 år været under oprørsstyrkers kontrol. Men regeringshæren har i flere uger været i offensiven i området, og nu tyder det på, at oprørerne er nedkæmpet. Observatørgruppen Det Syriske Observatorium for Menneskerettigheder siger også, at regeringshæren har taget kontrollen, og at det er sket sammen med hærens russiske allierede. Biler med russisk militærpoliti og repræsentanter for Syriens grænseadministration er rykket ind i Nasib uden kampe, siger Rami Abdelrahman, leder af observatørgruppen, til nyhedsbyrået AFP. Rusland har indgået aftale med oprørere om våben og grænsepoliti. Jordan skriver udenrigsminister Ayman Safadi på Twitter, at Jordan regner det for en topprioritet, at 10.000 visse syriske flygtninge skal hjem igen. Han siger, at han har drøftet praktiske garantier med de involverede parter. Tidligere fredag sagde oprørerne, at de var tæt på at nå til enighed med Rusland om at overdrage Nasib til Syriens regering. Ibrahim Yabawi, en talsmand for oprørerne, sagde, at der var tale om en gradvis overdragelse. 19. juni indledte syriske regeringsstyrker en offensiv for at generobre byen Dara over et område mod grænsen til de af Israel besatte Golanhøjder. Nasib-grænseovergangen ligger i Dara-regionen. Offensiven har medført, at 330.000 mennesker er drevet på flugt, og mange mennesker er dræbt.